første video, hvor jeg viste, hvordan man skulle putte jord i kassen, der forklarede jeg, at man skulle lægge såjorden i et lag øverst, og så fandt jeg senere ud af, at man skulle blande det med det nedenunder, fordi ellers så kan vandet simpelthen ikke trænge helt ned i bunden. Og der sker det, kan vi tydeligt se her, den her kasse den har stået ude i regnvejr og skulle egentlig have fået rigeligt med vand til, at man ikke behøver at vande efter med en vandkande. Men når man sådan lige prikker i det øverste lag her, så er det helt tørt nedenunder. Og det er simpelthen fordi, at jorden i den her kasse er ikke blevet blandet. Altså kompostjorden, det helt mørke jord, er ikke blevet blandet med det her såjord, der ligger i toppen. Som der også er spagnum i, og som derfor er en smule vandafvisende. Så derfor så er det altså vigtigt, hvis ikke man har fået det gjort endnu, at få blandet jorden rigtig, rigtig godt. I det andet bed herovre, hvor vi skal til at sætte løg, der har jorden været blandet, og det har altså en helt anden fugtighed, kan man se. Det har også stået ude i regnvejr på samme måde som det bed jeg viste før, og der er altså helt vandet rigtig godt igennem hele vejen ned. Og det er jo sådan, at I har fået både hvidløg og almindelige røde og gule løg. Og de skal stå i midterrækken her, og så skal der være gulerødder og rødbeder ved siden af. Og jeg starter med at placere hvidløgene. De skal have lidt mere plads end de andre løg, så vi skal lige kunne se dem. Spidsen op. Ja, spidsen opad og rødderne nedad. Det kan I se på dem her, at der er sådan en lille ansats til rodet i bunden, og så er der en spids her i den anden ende, som bliver til den flotte grønne top. Og hvis der er nogle af dem, de kan godt være gået hen og blevet bløde, eller halvrødne, så dem sorterer jeg bare fra. Der skulle være rigeligt med løg med i posen. Det gør ikke noget, hvis de er spirede. Det sker der ikke noget ved. De må bare ikke være bløde og rådne. Så sætter vi dem simpelthen ved at trykke rodenden nedad. Og så kan I jo selv om, hvordan I vil sætte dem i farveorden, eller om I bare vil sætte dem tilfældigt. Men sæt dem sådan lige lidt for skudt. Og så skal hvidløget der have lidt ekstra plads omkring sig til at udvikle sig i, fordi det skal have mere plads under jorden end de her almindelige løg. Hvis I synes, der er nogen, der er rigtig små, så kan I også tage dem fra. For der skulle gerne være nok af løg at tage af i den pose, I har fået. Og så selv trykker I dem simpelthen bare ned i jorden. Den er så blød og fin og nem at arbejde med, så det er lige til at trykke dem ned. Og så kommer der et hvidløg mere, så vi laver en lille afstand til det. Og så skal der gerne lige være lidt flere her i. Men sæt dem sådan i forband lidt for skudt. Og når I har sat dem, så kan I lige trykke jorden lidt sammen omkring dem. Det gør ikke noget, at de lige titter lidt op i overfladen. Det sker der ikke noget ved. Og nu er jorden så fugtig, så jeg vander ikke efter. Men hvis det er tørt, så skal der lige vandes efter.